I finalen der var det min vejrtrækning. Jeg klarede at holde hovedet koldt og holde tungen lige i munden, selvom det var rigtig hård konkurrence, så klarede jeg at følge mine arbejdsmodeller og mine konkurrencestrategier. At få en medalje her til ungdoms-OL er jo helt vildt. Altså, det er så stort, at det er det største i min karriere, og jeg er så tilfreds med det her.